velkommen til jer alle sammen. Det er bare et lille forsøg på at lave et rullende møde, og forhåbentlig et par hyggelige timer sammen, hvor vi kan sige goddag til hinanden, os der ikke kender hinanden, eller jer der ikke kender hinanden. Se ruten, komme med spørgsmål, notere ned, og forhåbentlig på den måde lave et rigtig godt løb på søndag. Nu er vi til et af de sidste møder inden det store løb på søndag, og vi er hos Politihjemmeværnskompagni Gentofte Lyngby, som er en stor hjælper ved løbet. Og hvordan vil sådan et løb klare sig uden hjælp fra politikompagnierne? Jamen, det vil sikkert være total kaos, fordi vi har et kæmpe arrangement. Der er 7.000 tilmeldte, og det er klart, at når der er 7.000 deltagere, der skal køre rundt på en rute, og lige så mange cykler og biler og måske folk, der kommer til for at kigge på og sådan ting, jamen så er der en trafikale kaoser, som politihjemmeværnet kan hjælpe til med, og uden den kompetence og uden den hjælp vil det nok ikke at gennemføre Sjælsø rundt. I hvert fald ikke lige så godt og professionelt, som det nu ser ud til, at det kommer til at forløbe. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg vil godt lige overbyde velkommen her til briefing omkring hjemmeværnets indsættelse ved Sjælsø rundt. Det bliver en relativt stor opgave, som kræver mere end et kompagni, og jeg er rigtig glad for, at der er så mange, der kan komme i aften til briefingen, så vi er godt klædt på søndag morgen. Jeg foreslår, at vi lige snupper en hurtig hvem er vi. Præsentation af deltagerne, bare navn og kompagni. Vi skal ikke gøre det sådan nogen større seance. Så har Jens Vækkerby lovet at lige at give os en hurtig introduktion til, hvad det egentlig er for noget, vi er ved at stikke næsen ind i, og hvad vi har sagt ja til at støtte med. Og med lidt held, så skulle Mark Lima fra Nordsjællands Politi dukke op. Det her er ikke endnu. Det kan være, at han kommer, ellers så får han lov til at proppe ind, når han dukker op. Så tager vi briefingen i et hug, og det vil så blive afsluttet med eller afbrudt af nogle pauser, alt efter hvordan og hvorledes det går. Ja, det er tastet lige venstre på sekunder. Ja. Så kan den udvise Sjælland. Det er jo svært, fordi jeg har nok på alle folk, der vil sprede af 8 km. Det er rigtigt. Og de resterende, der står de 2 af dem. Det er her, vi går til højre, og I skal passe på vejarbejdet. Der kommer umiddelbart efter at passe på vejarbejdet. Der kommer ind her på Skotsborgvej. Pas på grus her midt på vejen. Der er grus og sten. Pas på grus og sten. Der var ikke en, der